Hvordan kan man få de her penge til at blive endnu flere penge? Det kan man ved at investere. Og Asmus, han kan finde ud af det, så jeg sender lige dem her op til ham. Hej, jeg hedder Asmus, og nu vil jeg fortælle jer historien om, hvordan jeg tjente 3.000 kroner med at investere i aktier på et år. Det første, jeg gjorde, da jeg ligesom fandt ud af, at jeg gerne ville investere i aktier, det var, at jeg til min konfirmation ønskede mig penge. Faktisk de tre første ønsker på min ønskeliste var penge til aktieinvestering og penge til at investere i aktier og penge til at investere i aktier. De seneste år er flere og flere af jer faktisk begyndt at gøre som Asmus. I investerer. Så i dag er det næsten hver tiende under 18 år, der gør det. Efter jeg havde fået pengene i konfirmationsgave, gik mig og min far ned til en investeringsrådgiver, som hjalp mig med at komme i gang med at investere i aktier. Hov, vent! Asmus, skal du lige forklare, hvad en aktie er for noget? En aktie, det er, hvor man kan købe sig ind i en virksomhed og eje en lille del af virksomheden. Det kunne for eksempel være Netflix, Tesla eller... Jeg elsker faktisk Kondi. Og det er min yndlings sodavand. Så købte jeg Royal Unibrew, som er dem, der ejer faktisk Kondi som aktie. Man køber aktier ved at lave en konto. Det kan man blandt andet gøre hos en bank eller via en app. Jeg kan inde på min investeringsapp kan jeg se en graf over alle mine aktier, hvor man kan se, at grafen den går sådan her, i hvor meget aktien er værd, og så går den lige lidt ned, og så går den lidt mere op, og så buer den, så det skifter hele tiden. Ja, det er nemlig med aktier lidt som et spil. Man kan både vinde og tabe. For når man har aktier, så kan de stige og blive mere værd. Det kan for eksempel ske, hvis Tesla sælger mange flere biler, end man regnede med. Men ens aktier kan også falde og blive mindre værd. For eksempel hvis Netflix ikke får lige så mange nye brugere, som man havde håbet på. Asmus har prøvet, at det er gået dårligt med aktierne. Og lige efter jeg begynder at have investeret alle de her penge, så går aktiemarkedet nedad, og mine aktier de falder virkelig meget i værdi. Det var meget nervepirrende for mig, at jeg kunne sidde og se, at alle mine penge de bare blev mindre og mindre værd. Men det er heldigvis vendt igen for ham. Så jeg har næsten vundet det hele tilbage og tjent 3.000. Så selvom det både går op og ned, ja, så tør Asmus godt blive ved. Jeg er super glad for, at jeg startede med at investere i aktier så tidligt, fordi jeg synes, det er en super god læring, og jeg har lært rigtig meget af det. Der er lige en vigtig detalje, som jeg lige skal have med. Hvis du gerne vil investere, ligesom Asmus, så skal du spørge dine forældre om lov først. Man skal nemlig være over 18 for at købe aktier selv. Har du prøvet at købe aktier? Skriv det til mig lige her.